Hej og velkommen til BBTV. Her står I med Marfeldt, der lige har fået besøg af de to bødekasseformænd, Oscar og Kilder. Og vi skal lige høre jer to drenge. I forbindelse med bødekassen, har I nogen, I sådan ekstra kigger lidt kigger på og ved, okay, nej, jeg skal ikke helt styr på hans ting? Ja, vi har en sidemarker på vores bænk, som godt kan lide at lave lidt ballade, ikke? Og brokker sig ofte over de helt små ting. Jeg har lagt mærke til, at han lige fået noget igen i dag, Chang. Er han helt væk, eller hvad? Han brokker sig og prøver at slippe udenom hver gang i hvert fald. Og hver eneste gang, der er noget at minimere, så kører han på den, ikke? Men den går ikke. Vi er sgu hårde kontakt. Hvad med nogle af de unge drenge? Har de bare styr på deres ting, eller? Jeg ved ikke. Der var også en episode i dag. Ja, der er lidt svineri derinde, ikke? Jo. Møller kører lige det opkald i omkring. Det koster lige en hud, selvfølgelig. Ja. Det er klart. Det er skidt. Det er rigtig skidt, Møller. Jeg skal også lige høre jer. Vi har en bøde, eller I har en bøde, der hedder Månedens Søn. Kan I ikke lige, hvad er den går ud på? Jo, altså først skal vi lige sige, vi har jo næsten altid to sønner i løbet af måneden, fordi vi har to trænere selvfølgelig. Og jeg er lidt bange for, at det måske bliver de to samme, der kommer til at køre det hele året. Altså bøden går ud på, at man ligesom hver måned vælger, hvor der selvfølgelig bliver kvæg en afstemning, talt ud, hvem det er, der er månedens søn. Og indtil videre kan vi se et rimelig godt billede af, at det nogenlunde bliver de to samme. Vi har jo Hashiba, som... har de der frokostaftaler og aftenaftaler med Bo, i hvert fald en til to. Ja, jeg har hørt noget med Hashiba, altså lige da det blev offentliggjort, at Bo og Faber skulle ud, der har han angiveligt spurgt, om de var på Café Phoenix oppe ved Brøndshøj Torv. Er det rigtigt? Det er helt korrekt. og han vil endda også betale for det, for lige at få et godt førstehåndsindtryk, som man kaldte det. Ikke? Men det kostede selvfølgelig længden, og det kommer det også til at gøre for ham. De starter også ud på, med krammer, første træning her. Ja. Det er også noget, der er med til at, til at give munden af søn, ikke? Når vi andre vi lige hilser og siger goddag og hvad vi hedder, så siger han hej, bror mand. Og så er det videre, ikke? Lige kendkys, og så tak for sidst. Det er godt at se. Det ser ikke helt godt ud. Men drenge, tak for det. Tak.